Dagens gæst i What to Watch Backstage er en skuespiller, de fleste af os ved, hvem er. Det er også over 5 årtier siden, hans spillefilm debuterede i Strømer, og året efter lavede Hærværk. Efter han selvfølgelig har lavet en lang række tv-film og teaterstykker. Nu er han kendt for sin rolle som Nannas far, blandt andet, og er den eneste danske skuespiller, der har været med i hele 3 James Bond-film. Han er hædret med 5 Robertpriser og 5 Bodilpriser, blandt andet for film som Bænken og Før Frosten. Han laver film i både indland og udland, og senest han kunne ses i den norske serie Exit, sæson 3, og i den storslåede sci-fi-serie Foundation, som er frisk ude med 2. sæson. Gæsten hedder selvfølgelig Jesper Christensen. Velkommen til, Jesper. Dejligt, at du vil være her. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, fordi der er kontaktet, så sagde jeg, om aktualitetskrogen er jo den her sæson, ny sæson af Foundation. Og så var din respons, jamen den havde du ikke meget at sige til. Nej, men det mener jeg egentlig, at det er en genre, som ikke er, det er mig ikke så tæt. Jeg tog det, fordi det var dels var det en job, og jeg skal jo leve. Og dels fordi det var en god rolle, det var en god scene. Det er meget hurtigt overstået. Altså, det er ikke nogen bærende rolle, kan man roligt sige. Og det var grunden til, at jeg tog det. Det var ikke fordi, at jeg synes, det er et super spændende univers og sådan noget. Det ved jeg, der er mange, der synes. Altså, det er ikke for at sige noget om universet, det er for at sige noget om mig. Altså, det rammer ikke rigtig mig. Så meget de der science fiction film. Jeg ser ikke så meget af sådan noget. Så grunden til, at du så siger ja til sådan en serie, sådan en rolle, det var så, fordi der er en enkelt scene, du tænker, den gider du godt at lave, eller hvad? Ja, okay. Det var det. Og så fordi at jeg er jo skuespiller, jeg skal jo leve. så jeg er jo nødt til at sige ja en gang imellem. Og så er det jo dejligt og heldigt, hvis man kan finde noget, man kan sige ja til, som man synes er godt. På et eller andet altså plan, ikke? Ja. Har du et sådan lidt ambivalent forhold til, altså er det sådan brød på bordet, bare sådan rugbrødsarbejde, at du, grund til, at du siger ja til de her sådan store udenlandske projekter? Det er et meget kompliceret spørgsmål, selvom det lyder meget enkelt. Fordi hvis vi nu siger lige nu, for eksempel, der har jeg jobs. Det vil sige, at i den næste tid, så vil alle jobstilbud, som kommer, nu siger jeg alle, som om, at de kommer væltende hele tiden, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Det gør de jo ikke. Men jobtilbud nu i udlandet vil være nogen, hvor jeg tænker, det tror jeg nu ikke. Fordi så, jeg ved, at så skal jeg rejse og bo på hoteller og alt muligt andet, som jeg hader. Altså, det handler så ikke om jobbet, men altså... Alt det udenoms. Alt det udenoms. Mm. At rejse væk fra min familie, og det er ubehageligt. Mm. Og det, jo ældre jeg bliver, jo mere kan jeg ikke lide det. Mm. Og det gør, at hvis jeg har penge, så er jeg lidt svær at trække i. Så skal det være... Lige nu laver jeg noget med Thomas Alfredsson, og ham ville jeg garanteret have sagt ja til, også selvom jeg lige havde haft et andet job. Mm. Fordi jeg synes, han er superspændende, og jeg holder meget af nogle af de film, han har lavet. Så der ville jeg nok være hoppet på, men Foundation for eksempel, hvis jeg lige havde haft nogle jobs, så jeg ikke behøvede at lave noget det næste år eller halvandet, så kan det godt være, at jeg har sprunget over det. Mm. Altså, det er jo hele tiden... Det er jo noget mærkeligt noget, at man lever af noget, som skal være lystfyldt og lidt, i virkeligheden lidt hobbyagtigt. Altså sådan lidt... Det kunne være sjovt at være med i-agtigt. Altså, sådan tror jeg ikke, der er så mange elektrikere, der tænker om deres job. Mm. Altså, det er sådan lidt specielt job, det jeg har, ikke? Det er det jo. Men hvad kan så trække dig til truet, så at sige? Altså, hvad er det så, der ligesom er værdier i dine øjne for, at du siger ja til noget, så den er lyst? Altså, det er, at jeg har... At dem, der spørger, har lavet noget, som jeg synes... eller vil lave noget, som jeg aldrig har hørt om.
Altså, det kan også være en kvalitet. Men ellers er kvaliteten som regel jo, at de har lavet en film, som har gjort indtryk på mig. Din tidligere gæst, Kåre Eda, han vil kunne få mig til at være med i alt, for eksempel. Ikke? Mm. Fordi jeg har set alle hans film, og jeg er vild med dem. Mm. Men så det er man siger, det der tog, det gad jeg godt prøve at køre i. Ikke? Ja. Så nu er det jo ikke en hemmelighed mere, men dit næste projekt, du skal til Sverige lige om lidt og optage med Thomas Alfredsson. Hvordan kan du give os en lille indsigt i, altså hvordan går du så til rollen, til sådan en rolle? Altså hvad er din proces nu, til du skal i gang? Du vil ikke kunne bruge det til noget generelt, fordi den er meget anderledes, end det plejer at være, fordi jeg deler rollen med Gustav Lind. Mm. Den unge mand fra Dronningen, ja. Den danske film. Så vi er den samme person i to forskellige tider. Så vi skal på en eller anden måde få det til at virke sandsynligt, at vi er den samme karakter med alle de år imellem. På trods af, at Gustav er svensk, og at jeg jo er rigtig meget dansk. Så jeg skal prøve at finde et svensk, som rammer hans svensk. Og vi skal selvfølgelig prøve at finde nogle som måder at være i rummet på, som ligner hinanden. Ikke? Så det er en meget speciel job. Så jeg ved ikke, altså, her gør vi blandt andet det, at jeg har fået Gustav til at indtale alle mine replikker. I håb om, at når jeg hører det rigtig mange gange, så får jeg en eller anden, der minder om Gustavs tone. Eller sådan noget, ikke? Altså, det vil vise sig, at vi er først lige begyndt. Så... Og taler lidt svensk. Du går og taler lidt svensk med mig. Jeg går og taler meget svensk med mig selv, ja. Det er helt sikkert. Ja. Og jeg prøver at tale Gustav Lindsk. Så, det er spændende. Og rent psykologisk, hvordan går du til en rolle? Altså, hvordan forbereder du dig? Er du sådan en researcher, går meget dybt ind i den? Jeg opfatter dig ikke som sådan en method actor. Det er jo blevet sådan meget hyped i de her år, men sådan opfatter jeg dig ikke som skuespiller. I virkeligheden er vi jo alle sammen lidt sådan lidt... Der er næsten ikke nogen, som ikke er lidt method actor. Altså, vi går jo ud... Det er startet med Stanislavski og sådan den der hvad nu hvis lejen, ikke? Altså omkring en rolle. Hvis det nu var mig, hvordan ville jeg så have det, ikke? Altså det er jo, jeg tror det er sådan alle arbejder, ikke? En gang imellem kommer der et eller andet job, hvor nogen kan arbejde udefra ind. Altså at der er et eller andet fysisk ved vedkommende, som er så overdrevet et eller andet, at de kan gå den vej. Men ellers så går vi jo alle sammen indenfra. Hvad nu, hvis det var mig? Altså, hvad vil jeg så gøre? Og hvad vil jeg sige? Og hvad vil jeg tænke? Og når han er så... Han har haft denne her barndom. Det har jeg jo ikke. Så der må han jo nok være anderledes end mig. Så det, altså, jeg tror, alle skuespillere er... Næsten alle skuespillere, der man kan ikke sige alt om noget som helst end det her, men langt de fleste skuespillere er ret gode psykologer og har læst psykologi og beskæftiget sig med det for at kunne bruge det, fordi de har kunne mærke, hey, der er noget her. Det kan man bruge, når man skal lave roller. Ikke? Det giver idéer, det giver tanker, det giver handlinger. Og undersøge sådan noget her. Men bliver du, er det i grønnen, eller er det det øjeblik, der bliver sagt cut? Nej. Altså, jeg smider det sidste kort, og så går jeg ind på scenen, og så spiller jeg. Altså, jeg tænker lige mine skuldre ned, og så går jeg ind. Altså, og så er jeg i gang, og så spiller jeg det, og så skyder jeg nogen, eller dør, eller et eller andet, og så går jeg ud. Og så, hvem skal nu? Okay. Altså, det er ikke, jeg bliver ikke plaget af det på den måde. Selvfølgelig, altså hvis jeg holdt op, jeg lå værd med at gå med i
Lars Norén forestillinger, fordi jeg tænkte, jeg orker ikke at leve i det der helvede i månedsvis. Men det er jo også teater. Altså, det er lidt en anden sportsgren. Hvad med bænken, for eksempel? Som ja. Kaj i bænken? Hvad med hvad? Ja, altså, hvad vil du vide? Jamen, i forhold til at spille den her alkoholiserede mand, blev det hos dig, eller er det det samme, du bare gav slip? Nej. Det eneste, der blev hos mig, det var bevidstheden om, at dem, der sidder der på bænken, det kunne lige så godt være mig. Altså, at der skal ikke ret, altså, der skal bare to voldsomme stød, eller ulykker, eller hvad det nu er, til, bum, så kan vi alle sammen sidde på den bænk, ikke? Altså, ikke bare mig, men dig, alle dem, der ser programmet, og så videre, ikke? Det blev hos mig. Mm. Men Kai, nej, altså, det bliver bare en research, der hopper op og giver mere og mere viden om, hvordan det er at være Kai. Ikke? Og den var meget både improviseret, før vi lavede det, og meget genresearchet, mens, altså også før vi lavede det. Så jeg synes, jeg vidste meget om ham. Nu nævnte du selv lige, nu gav du sådan et eksempel på, at du sad og spillede kort lige inden en optagelse og sådan noget. Der er jo rigtig meget ventetid, når man laver film. Hvad bruger du din ventetid på, Jesper? Ja, nej, nu, det var faktisk, der var jeg faktisk på teateret der. Altså, der var jeg specielt på Det Kongelige Teater, fordi der har man, hvis man ellers er fastansat, hvad jeg var i meget, meget kort øjeblik, så spiller man både større og mindre roller. Ikke? Så der er mange pauser i nogle visse forestillinger. Så der kunne man spille meget kort. Jeg elsker at spille kort. Jeg elsker så alle spil. Hver slags spil, kan du sige. Jesper, skal vi ikke spille? Jo! Altså, det skal jeg. Så hvad gør jeg med ventetid på film? Snakker. Snakker med andre. Eller muligvis, altså, hvis jeg er bange for scenen, der skal komme, så kan det være, at jeg sidder sådan og løber den igennem igen og igen, ikke? Eller hvis den er kompliceret og sproglig. Altså, jeg har jo det held, eller hvad man skal sige, at jeg har spillet på forskellige sprog. Og det er pænt stressende at spille på andre sprog end dansk. Så det går der meget tid med at bare sidde og mumle for sig selv, ikke? Og folk tror, man er tosset. Ikke? Nej, det gør de ikke på et filmsæt. Det på vejen derinde, hvis man sidder og snakker med sig selv i en bus eller en taxa eller et tog eller noget, ikke? Så rykker folk sådan lige lidt væk. Altså. Men du læser ikke? Jeg ved, du læser rigtig meget. Men du bruger ikke din pause på at læse, for eksempel, eller hvad? Nej, ikke der. Ikke på sættet. Der kan jeg ikke koncentrere mig om at læse noget andet. Mm. Jeg kan sidde og skvadre med make-up'en, eller hvem der ellers har tid. Eller andre skuespillere, ikke? Hvis man er heldig, at der er nogle andre, der også sidder og venter. Ikke? Det kan jeg virkelig godt lide, men jeg kan ikke koncentrere mig om det andet der. Mm. Det må vente til andre tider, når du er fri. Ja. Ja. Når du kigger tilbage på din karriere, altså i hvert fald, da jeg kiggede, så har der jo egentlig været flere biroller, supporting roles, som man kalder det på engelsk, end der har været hovedroller. Hovedrollerne er kommet til faktisk i en sådan forholdsvis, der har været, ja, indimellem, men sådan i en mere sådan steady strøm, er det jo kommet til lidt i en sen alder. Har det spillet en rolle? Altså har det overhovedet betydet det noget for dig i forhold til en rolle af en birolle eller en hovedrolle? Nej, jo. Det inventerer, at du bare mere arbejde i en hovedrolle. Ja. Men ellers, nej. En rolle er en rolle. Den kan være god eller dårlig. Og den kan være i noget, som er godt eller dårligt. Så man kan ikke, det er ikke til at generalisere på den måde. Jeg tror også,
Altså, men det er jo ikke sådan, at man styrer sin vej igennem det her erhverv. Altså, det folk kalder en karriere, som er et ord, jeg hader. Det er jo ikke sådan, at man sådan kan styre det på den måde. Men hvis man har medgang, og det har jeg haft jo i bølger rundt omkring i mit liv, så kan man vælge fra i hvert fald. Man kan sige, nej, jeg gider ikke være den pæne unge mand i dansk film. Ja, nu vælger jeg noget, som min mor ikke synes, at jeg skal vælge, altså fordi hun synes aldrig, at jeg skulle vælge noget, hvor jeg var grim, eller talte grimt, eller var ond oven i køen. Altså, det behøver du være så ond. Altså, så det kan man vælge til, altså, eller, altså man kan prøve at styre det på den måde, når der ellers er noget at vælge imellem. Og det, der synes jeg, at jeg har været, der er jeg okay tilfreds ligesom med, hvordan jeg har fået det til at ligge. Altså, jeg synes, at jeg fik, at jeg det meste af tiden har jeg fået roller, som jeg selv synes var sjove at lave. Ikke? Det handler, tror jeg, det meget om at bevare lysten. Altså, jeg synes, når jeg har set skuespillere, der har mistet lysten, det går ikke godt. Mm. Altså, det kan ikke, næsten ikke reddes. Så længe man synes, det er sjovt, så kan man også gøre det, og gøre det på en måde, som er interesseret nogen at se på. Når du holder op med det, not so much. Mm. Altså. Når du tænker tilbage på dine egne roller, er der en særlig rolle, der ligesom er blevet hos dig, altså som du meget selv er tilfreds med? Tænk, det var et godt øjeblik. Det var en god præstation i virkeligheden, ikke? Ja, ja. Altså, du kan være tilfreds med. Nu kunne man sige, i al selvglæde, sige, ja, dig der er skidt. Ja. Ja. Altså, der er nogen, men hvad har givet den største indflydelse? Hvor jeg ikke synes, det var min, ligesom, min indsats, der gjorde, at det var at en af dem, folk husker. Ikke? Nannas far. Det synes jeg virkelig ikke var min skyld. Altså, det var Per Schultz, som havde skrevet det, og Annette Pilmark, som instruerede det. Det var deres. Altså, det var dem, der sørgede for, at det blev så godt, som det blev. Mm. Altså, er det så mig, der grænder rundt og er Nannas far? Ja, det er jo mit held, ikke? Men det var ikke fordi, at jeg sådan bibragte rollen et eller andet helt, som ikke stod der. Det, altså, alting stod der. Det var vidunderligt skrevet. Jeg døde af grin, da jeg læste det første gang. Altså, jeg sad og grinede højt hele vejen igennem. Mm. Om kones, hvad sker? Det er så sjovt. Nå, så er der jo sådan roller som Bænken og Thomas i Arvingerne, eller altså, hvor jeg synes, jeg rammer et eller andet, som er, som jeg virkelig tror på som figur, ikke? Og jeg har egentlig glemt, hvad det er, du spørger om omkring det. Altså, hvad er det, du vil vide omkring hvornår det? Hvornår du har fået den største sådan egen tilfredsstillelse ved dit arbejde? Og dine roller? Altså, det ved jeg. Det kan man ikke rigtig måle, synes jeg, desværre. Mm. Altså, jeg vil gerne svare på det, men det... Altså, er det bedre, at Thomas i Arvingerne bedre... Jamen sådan, hvor du selv havde det sådan, kongen i Norge, der var den, eller... der, hvor du selv lige præcis selv følte, at du bragte noget til rollen, som ikke kom udefra, men som var noget, du ligesom leverede. Jo, men det er meget, meget sjældent, at jeg kan sige om noget, ligesom jeg kan sige om Nana. Og så i virkeligheden passer det jo heller ikke. Jeg kommer jo også med noget. Altså, det var jo blevet noget andet, hvis Jes Ingerslev havde sagt ja til rollen og fået den. Ikke? Altså, så var det blevet anderledes. Ja. Jeg tror nok, at det var blevet lige så godt, men det var blevet anderledes. Mm. Ikke? Så selvfølgelig bringer jeg altid et eller andet til bordet. Ikke?
Men det er meget svært at afgøre bagefter, hvis der er hvad. Altså, hvad for noget ved denne her præstation kan jeg tage ansvaret for? Mm. Eller æren for? Det er mere det. Er der noget her, jeg kan tage æren for? Eller nej, altså arvingerne, det er jo Maja Ilsøe, altså har jo skrevet det. Altså, og så svinger vi pludselig sindssygt godt, og jeg kender den der figur så godt, altså, som vi prøver at lave. Så jeg får kæmpe frihed og får lov at skrive scener og halve scener og så videre på det. Og ligesom alle mine forslag føler jeg bliver taget, men vi er stadigvæk mindst to, ikke? Som bygger det her op sammen. Mm. Og det er altså det er jo en kollektiv kunstart, det her, ikke? Altså det der er ingenting der kan lade sig gøre uden, og nu nævner jeg hele tiden forfatterne, men altså og det er jo i hvert fald sandt, men der er jo ingenting der kan lade sig gøre uden alle de andre. Hele holdet. Og det er ikke bare en floskel som man hiver frem når man skal op og have en eller anden pris. Fordi det er fuldstændig overdrevet så meget, som sådan nogen som mig får af priser for noget, som vi er en stor gruppe af mennesker, som har bygget op sammen hen over år, måske endda. Ikke? Mm. Og det er virkelig urimeligt, at det alt sammen ligesom falder til skuespillerne. Men det så må så være betalingen for, at vi ikke kan gå i fred på gaden. Altså, jeg ved ikke hvor retfærdigheden i det ligger rigtigt. Mm. Er det en pris, altså, at du har skulle betale? Og det der med, at anonymiteten, den ligesom forsvinder? Ja, det er det. Ja. Det er sat et handicap rent arbejdsmæssigt, ikke? Fordi du lever af at iagttage mennesker, og så genskab det, du ser, ikke? Men hvis alle dem, du prøver at kigge på, de står og bare stirrer på dig, ikke? Så der, hvad fanden skal du så ender du efterhånden med ikke at have noget materiale at arbejde med. Så på den måde er det ikke virkelig ikke nogen lykkelig situation for en skuespiller at blive så kendt. Og det andet er, at vi er jo sådan nogle underlige dyr, og det der med at der er nogen der kigger på dig, gør dig selvbevidst på en eller anden ubehagelig måde. Altså du kan ikke slappe af og bare være. Fordi der er nogen, der glor på dig. Altså, hvis der er nogen, der glor på dig meget i gadebilledet, altså nu er du også et kendt ansigt, så du er måske et dårligt eksempel, ikke? Men hvis du nu ikke var det, så vil du blive utilpas. Altså, der er en eller anden, er der noget galt med mig? Eller er der nogen, der vil mig det ondt? Eller, altså, den der interesse, den er ikke naturlig. Og derfor gør den gør dig utryg og stresset. Og det gør den, altså, og i virkeligheden er det værst for dem, der føles med dig. Fordi jeg ser jo kun en tredjedel af de blikke. Altså de andre, de når lige sådan at kigge væk, inden jeg kommer til, mit blik kommer over på dem. Ikke? Men dem, der går ved siden af mig, altså min kone og børn og hvad det nu er, de ser jo alle blikkene, fordi der er jo ingen, blikkene skjuler sig ikke for dem. Mm. De kigger jo kun på mig, og de tager kun blikket ned, hvis jeg kigger på dem. Ikke? Og det er ikke rart. Mm. Så jeg gætter på, Jesper, at berømmelsen var ligesom ikke det, der var guleroden for dig ved at blive skuespiller. Nej, det har det aldrig været. Hvorfor blev du skuespiller helt grundlæggende? Fordi, ja, det ved jeg ikke. Jeg kan være fræk at sige, fordi jeg ikke kunne blive andet, men altså, det startede som politisk arbejde på et eller andet plan, ikke? Altså, at vi alle sammen pligt til at gøre et eller andet, for at samfundet bliver bedre, og hvor kan jeg gøre det, hvor kan jeg bedst udnytte, hvad jeg har af evner, og det var tilsyneladende, at jeg kunne godt gå op på en scene og lave et eller andet. Og så derfor startede jeg med at lave meget politisk teater i en del år, og
efterhånden bredte det sig ud og blev sådan, og så lavede jeg også noget på ungdomsredaktionen, og så lavede jeg lidt mere fjernsyn, og så lidt mere, og så var der pludselig flere, der kom og spurgte om alt muligt, om man ikke skulle være med i det. Samtidig blev der ballade på den politiske front, hvor der blev sådan en borgerkrig, som man heller ikke var så ked af at forlade. Og så sejlede jeg ligesom afsted ud i der, hvor jeg så nogle år senere måtte erkende, at nu var jeg blevet skuespiller, fordi 3 år før ville jeg have sagt, hvis nogen spurgte, hvad jeg lavede, så jeg sagde, at jeg har et job på teater. Jeg ville ikke drømme om at sige, at jeg var skuespiller. Hvorfor var det for, var det for præsentiøst at sige, det var det også. Var det var det også. Så var man pludselig op mod et eller andet. Jamen, du er jo ikke De Niro, eller du er jo ikke Poul Reumert, jeg ved det ikke. Så man slet ikke gad. Og samtidig var det sandt. Altså, den teaterskole, som jeg var en del af, ikke? Som var fjortandet. Altså, jeg lavede alt. Altså, jeg instruerede ikke. Og jeg satte ikke lys selv. Men ellers lavede jeg alt på teater, ikke? Altså, jeg skrev, og jeg spillede, og jeg lavede repertoire, jeg fyrede folk og ansatte folk, og jeg, altså, på teater med 50 ansatte. Og jeg var med til at drive et teater, simpelthen, ikke? Mm. Så det var... Hvis jeg bare skulle sige, at jeg er skuespiller, det ville også være sådan en formindskelse af mit liv, synes jeg. Så det var ærligt nok at sige det. Og så senere begyndte jeg at sige, at jeg var skuespiller, ikke? Altså, da jeg kun lavede det, og ikke lagde repertoire og fyrede folk. Har du nogensinde overvejet at lave noget andet? Altså, har du haft sådan en tvivl i, hvor du tænkte, nej, jeg skal ikke være skuespiller mere, jeg skal lave noget helt andet? Nej. Det har bare været... Nej, ikke... altså, jeg synes, det var... Altså, selvfølgelig er der svære stunder undervejs, ikke? Hvor man synes, det kører ikke sådan, som man gerne vil have det. Og, men... Nej, jeg har aldrig rigtig kunnet overbevise mig selv om, at der var noget andet, jeg gerne ville være. Altså, jeg... Nej. Jeg vidste godt, at jeg var skuespiller. Mm. Altså, eller skulle lave teater og film og det, sådan noget. Ja. Fortælle historier på den måde der, ikke? Her til sidst, så jeg læste en sjov detalje, som jeg godt... Fordi du ser ret mange serier selv. Ja. Læste et interview. Du følger godt med der. Men du har en lidt speciel måde at se serier på. Fordi det er kun visse scener. Er det rigtigt? Hvordan er det, du ser serier? Nej, meget tit så kommer jeg ind i en eller anden serie, fordi der er et eller andet, der interesserer mig, som egentlig ikke er serien, men som er et samspil mellem to figurer, eller selv eller en bestemt skuespiller, eller sådan noget, som er med i serien. Og det viser sig, og jeg forstår, at i virkeligheden var min interesse for serien, eller fascination af serien, det er den skuespiller. Og så begynder jeg at kede mig over serien, fordi serien er bare ingenting, dybest set. Men så begynder jeg bare at spole, ligesom sidder hen til... Altså, der er han igen. Okay, så ser jeg hans scene, og så ser jeg... Så holder den op, og så bliver det kedeligt igen, og så spoler jeg igen. Og problemet med den der måde at se serier på, er jo, at når du kommer langt nok hen i den, så fatter du ikke en brik længere, vel? Fordi hele plotdelen af det er forsvundet ud af dit hoved jo. Det aner du ikke noget om, hvad der er sket, og hvorfor de gør så mærkelige ting. Og så på et tidspunkt, så slår det sig selv ihjel, ikke? Men det er rigtig nok, jeg kan i ret lang tid sidde bare og følge hver gang han eller hun kommer på, og jeg siger, hej, der er noget der, hvad fanden er det? Og det kan jeg så se igen måske også, den scene der, ikke? Så det er sådan, det er jo ikke en almindelig måde at se det på. Altså, det er sådan fagidioten, der slår til, ikke? Mm.
nu i forhold til, altså nu kan du ikke lide ordet karriere, hader du, men hvis du så ser på dit arbejde, sådan fremadrettet, altså ser du dig selv fortsat længe nu, eller drømmer du om at stoppe, eller hvordan, Jesper? Nogle dage drømmer jeg om at stoppe. Jeg bliver træt, fordi jeg kan mærke, at der skal... dagene kan blive meget lange, altså når du er i min alder. Og det... Så det kan godt friste nogle gange. Men jeg ved, at jeg vil savne alt det sociale omkring det. Ikke alt det med priserne og skulle sidde og forklare noget om det, jeg har lavet. Det hader jeg. Men selve arbejdet, altså at finde ud af at lave noget sammen med andre spillere og en instruktør og få en scene til at fungere. Det synes jeg er lige så sjovt, som jeg synes for 70 år siden, da jeg var 5. Mm. Og du kommer ikke til at savne cirkus. Jeg kan huske, vi mødtes på James, ned i Østrig på et James Bond junket. Sæt, ja. Hvor ja. Du kommenterede, at du var ret træt af, at de fulgte dig ud til toilettet. Det er jo det værste. Altså, det er jo det er alt det, jeg hader ved de der store film. Ikke? Det er jo, at det er... Der er hele tiden... Altså, det må ikke ske, at der kommer et øjeblik, hvor nogen siger, at vi skal lige bruge Jesper Christensen, og så er der ikke nogen, der ved, hvor han er. Altså... Så der går ligesom sådan en anden runner-agtig skikkelse efter dig hele tiden. Altså at stå og holde øje med, om du nu stadigvæk er på det der toilet. Eller, altså det er jo ikke sjovt. Det er lidt sjovt, men se det udefra. Men, altså det der med den der størrelse på tingene, som er... Jeg elsker, hvordan vi gør det her i Norden, og jeg synes, det er 100 gange så fedt, som de der meget store film. Det er meget mere fleksibelt, det ændrer sig meget hurtigere. Hvis vi viser sig, og det gør det jo både på store film og på små film, det vi har tænkt, det virker ikke. Hvad skal vi gøre? Og der er det næsten ikke til at gøre noget på den store film. Fordi der er så mange, som bliver stødt på manchetterne, hvis du bare lige gør et eller andet. Vi har forberedt det her i måneder, bla bla bla. På en dansk film eller en nordisk film. Altså, lad os sige, hør den, det virker ikke. Vi bliver nødt til at gøre, vi vender det hele. Og så går alle i gang på tværs af faggrænser, på tværs af alt, hvad de ellers skulle have gjort nu. Går alle i gang med... og vippe hele det der sæt 180 grader. Og det elsker jeg så meget. Altså, og skuespillerne, når de går og slæber ting. Og, altså, at det er et fælles, og ikke en hel masse små hierarkier, der kæmper mod hinanden. Nu har du, som jeg sagde indledningsvis, været med i næsten 5 årtier, ikke, i dansk film. Altså, hvad synes du har været den største forandring i forhold til, hvordan dansk film har udviklet sig over alle de år, du har været med? Det var dogme. Altså, da de fandt ud af, at nu knækker vi fotografernes magt og lysfolkenes magt. Ikke? For inden da, der sad man og spillede kort i timer og ventede på, at de satte lys. Og derfor var film blev optaget på 10 og 12 og 14 og 16 uger. Det er længe siden. Det føles helt sådan uvirkeligt, altså hvis man tænker på, hvor meget tid vi havde dengang. Ikke? Det er det største. Det gav mere magt til skuespillerne og manuskriptforfatterne, og mindre magt til lys og foto. Og det synes jeg var rigtig godt, fordi det gav mere plads til det virkelig handler om, nemlig historierne. Der er ikke så mange, der går ind og ser spillefilm for at se en fantastisk fotograf. Mm. Vi er meget få. Ja, det er rigtigt. Det var et stort skift i dansk film dengang. Mm.
Og det kunne man tale længere om, men vi har desværre ikke tiden til det. Men tusind tak for din tid nu, Jesper, og for at være med her. Ja, i lige måde. Tak fordi jeg måtte komme.